samme, Kasper og det er Jonas. så mig og Jonas fra Imagine Empire her. Bare en lille opdatering på, hvad der sker. Sådan, vi har lige været nedenunder i Danmark. Jorden. Ja, nedenunder. Og der har vi øvet sætlisten, så vi skal spille i morgen, som er den 8. februar på lørdag, så også er i morgen, mens vi tager den her film. Fredag dag skal lige siges. Ja, fredag aften. Vi fik sådan lidt mere selvtillid, fordi at det sådan det gik meget godt, da vi øvede, så vi ja, så I kan forvente noget af et show i morgen med en del overraskelser, vil vi sige. Det er nok vores mest anderledes performance, vi nogensinde har beskæftiget os ud i. Men det vil være en overraskelse, hvis I kommer. Lad os følge med her. Måske ikke for høje forventninger derude, der er ikke noget. nej, slet ikke. Overhovedet, bare lidt. Men ja, vi sidder egentlig bare og slapper lidt af nu, efter vi har haft noget praktisk snak. Og de sidder der og nøfler med noget. Der var lige noget gang i noget studiehalløj lige før, og nu er det noget videoredigering ting. Et eller andet. Så det stiller rolen, og vi er rigtig, rigtig udkørte og trætte, som man måske også kan se på os. Så vi begynder at starte at gå i seng, tror jeg. Vi er klar til i morgen, hvor vi spiller, og så kom og se os. Det koster 90 kroner at komme ind og bare købe billetter i døren. Vi spiller kl. 20, som sagt, hvor dørene åbner kl. 19. Ja, så det er stille over. Men kom der, og så kan I lige få lov at sige hej til gutterne, inden vi smutter. Så vi skal lige se dem også. Hej! Drenge! Hej, drenge. Det er næsten godt, at du rammer jeg altså. Ja, det gør du. Det der med når man tager selfie, så kan man... Kamera der, ikke? Ja, men pointen er, at det er dejligt. Ja, hvis det kommer, have en fest med os i morgen. Moralen med den her video er, at det nok skal blive godt i morgen. Farvel. Vi ses.